I moderne virksomheder er IT-drift en væsentlig faktor i den daglige drift. Vi skal kunne sende vores dokumenter til print. Vi skal have en server, hvor vi kan udveksle filer, ligesom både vores interne og globale netværk skal fungere effektivt. Derfor handler IT-drift i særlig høj grad om at designe et godt setup, som er stabilt og nemt at vedligeholde, og selvfølgelig tilpasset den enkelte virksomheds konkrete behov. Når vi hos NWorks tilbyder IT-drift, så tilbyder vi en dedikeret, en fleksibel og en individuelt tilpasset service. Det gør vi for at sikre kundens behov her nu og fremadrettet. Det gælder både mindre og større kunder. Arla Foods er med afdelinger i blandt andet USA, Canada, Mellemøsten og Europa en virksomhed med et enormt behov for et funktionelt og velfungerende IT-system. Arla Foods er en af NWorks storkunder. Arla Foods stiller store krav til sin IT-drift. Vi skal simpelthen være oppe hele tiden. Vi skal være oppe 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Som multinationalt mejeriselskab kan vi simpelthen ikke tåle, at IT ikke fungerer. Vi har valgt NWorks som partner på vores IT-drift på netværk, fordi de er ærlige, fordi de er loyale, og så kan jeg simpelthen stole på dem. NWorks er en international virksomhed med hovedsæde i Herlev. NWorks indgående kendskab til markedet er en vigtig parameter, når de helt rigtige underleverandører skal vælges. Både nationalt og internationalt er alle systemer til IT-drift individuelt tilpasset og bliver løbende overvåget og evalueret af vores specialister. Vi bruger NWorks i vores netværksdrift, fordi de er proaktive, fordi de overvåger vores netværk på en pålidelig måde, og fordi de har en meget kort resolution time, når hvis uheldet endelig skulle være ude. Hos NWorks mener vi det, når vi siger, at kundernes systemerne altid er i centrum. Vores mål er altid at gøre kundernes daglige IT-drift usynlig, således at de kan fokusere på det, de er bedst til.